Så marinerer sild eller Jacobsen. Start med en spand med koldt vand i, til at smide silden op i, når du har skåret dem i fileter. Jeg har taget sådan 2 billige affaldsposer ind i hinanden, og så hænger jeg den op på vandhanen, så det står tæt, ved man ikke skal svinge rundt med affaldet. Silden selvfølgelig. Filetkniv. Skarp. Og et hvad fanden hedder det? Skærebræt. Man er ligeglad med at komme til at lugte af sild. Her er ingredienserne til lagen undtagen vand. Der kommer også på mailen. Jeps, så går vi i gang med at skære. Starter med at skære halen af. Åbner buen og får indvolden ud. Så kommer den svære del. Det kan jo ikke nytte noget at skære ned midt i. Man skal jo lige på den anden side af midterkroppen. Det er en balancegang. Hvis man nu vil være sikker på at ikke komme i karambolage med benene, så risikerer man at få en tynd pistenfilet, og man vil også gerne have en tyk sild. Så det er egentlig bare snak. Der er sgu ikke andet end at bare gå i gang. Men selvfølgelig, man skal fornemme for sig, at man holder sig på den øverste side af. Nu ligger benet der, og så presser jeg gerne på silden, mens jeg altså har kniven til det til at hoppe sådan rundt. Den er faktisk rigtig, den er gået noget tæt på den, så tager jeg bare lige det her røde noget her, det er så et tegn på, den er tæt på, tæt på benet. Og så det her, det kan man se, det er jo inden fra buen af, hvor indvolden de har ligget. Dem plejer jeg også gerne lige at køre dem væk. Men man behøver ikke være bange for, hvis det hænger noget fast, at man sidder og kløjs i det, når man får silden. Jeg kan også mærke ben her nu. Det er ingen grund til at være bange for det. Normalvis, så jeg ved sgu ikke, hvad der sker i lagen, så det er i hvert fald aldrig noget, man mærker senere hen, synes jeg ikke. Så den her kant der ligger i spanden også, tager jeg gerne lige væk, så den bliver mere frisk. Og så er der med at få skinnet af her. Og så skal man gerne lige holde imod, men nu holder jeg imod med den anden hold, så ikke silden går i stykker, når jeg rykker den af. Så. Det kan man altid fint pusle ved, hvis man synes, der var nogle ben, der man ikke lige gad at se på. Så er den færdig til at komme i spanden. Så er den anden, den er gerne sværere, synes jeg, når man nu har. Fordi nu vender silden kaut for mig, og den her vej på, tror jeg, kan jeg ikke få til at fungere. Så der skal jeg have fat i, starte i den anden ende. Stadigvæk trykker jeg på silden, ellers så kan man ikke en ski. Og så begynder jeg sådan at komme rundt, og så kan jeg vende den om sådan her. Og så får resten af samtidig med, at jeg trykker på silden. Så går sådan nogenlunde væk med det her tynde skiver, ikke noget. Der er så den midterkadaver. Den her, den er fin, der skal ikke gøres mere, den skal bare pilles skin, og så skal jeg skåre det her stykke af, som jeg sagde. Sådan, mere er der egentlig ikke i det. Så er silden fileteret og ligger i det første lag vand, det er jo allerede meget beskidt. Det vand der, det hælder jeg væk. Så hælder jeg et nyt hold i, væk med det. Endnu et hold i, væk med det. Og så det næste, det lader jeg dem så stå 24 timer i. Så er det lagen. Vand. Eddike. Og meget sukker. Så skal det bare koge op. Så kommer vi krydderierne i. Nu her. Inden det koger op. Og så fylder de med op. Sådan ser det ud, inden
inden opkogningen begynder. Sådan her ser den færdige lag ud. Nu er den så kølet af den her, og nu er der så kommet løg i. Sådan, så er silden hængt til tørre, så at sige. Jeg plejer gerne at lægge dem op på sådan en bak her, så de kan dryppe af, inden at de bliver skåret i stykker og kommer ned i lagen. Og det gør jeg, fordi at de første gange, hvor jeg bare smed dem i lagen, drive våde fra vandet, der synes jeg, at det var alt for mange dage, inden de blev inden den der harskhed forlod dem. Så det er bedst, de er tørre, så de er nemmere til, altså lagen nemmere trænger ind i dem. Så, og så her til sidst, så vil jeg lige komme med en undskyldning. Jeg har smuglyttet til de andre videoer. Og jeg vidste godt, at jeg havde en grim dialekt, men jeg lyder fuldstændig som Henning G., Aalborgs gamle borgmester. Og det vil jeg meget gerne undskylde.